Hej drenge og piger, mit navn er Cosmos, det er min allerførste video på min kanal, og i dag skal jeg vise jer, hvordan I laver et profilbillede på YouTube ved hjælp af en rigtig nem metode, som jeg har set en anden YouTuber lave, som jeg sender et link i beskrivelsen om, og det hedder Pixlr. Så vi går ind i Pixlr, det står sådan her, Pixlr. Så går I ind på den, så kommer I her, og så ruller I ned, eller så gør den det automatisk, så finder I den der Pixlr Editor, Launch Web App, closer den her, nyt billede, 500 gange 500, gennemsigtigt, og jeg kalder det bare BG for baggrund. Så ok, så I får det der. Så går I ind på Google, finder det billede I kan have. I kan for eksempel få et Guardian billede, det er en af de der billeder, eller I kan få Grants billede, hvor det var nu, lige meget. Så finder I en eller anden baggrund I vil have, skimmer den nu på skrivebordet, eller hvor I nu kan huske hvor I har gemt den. Så trykker I åbn billede, går op i filer og åbn billede, så finder I den. Min hedder BG billede, og så hiver du den herned, og så hiver du her, og så trykker den ind. Det burde gøre det. Der. Så har I det her. Så kan I tage den her, og så kan I rykke rundt på, hvor I vil have det henne. Vi skal være lidt præcis. Sådan der. Nogenlunde der. Så kan vi finde A, for eksempel. Nej, ja, så finder I A'et hernede. Så skriver I nu, hvad I nu vil have. Jeg har en rigtig god idé til noget, som jeg godt kan lide. Så stor skrift. 400 for eksempel. Er det største det der? Nå. Fuck det. Så finder I en stor skrift. 30. Skriver Mr. Og så vil jeg have det hele i midten. Mr. Punktum. Cosmos. Der. Så rykker vi det her. Måske lidt mindre. Der. Så finder I farve. For eksempel, vi tager min hvid. Så finder I en eller anden skrifttype, som vi gerne vil have. Skal jeg finde en skrifttype? Den her kan jeg godt lide. Så OK. Så nu når I har baggrunden og det, så går I ind under, så går I hen over lag, og så trykker I på det der, hvor der står skriften i skrift, og så trykker I det der, den her lille stjerne. Så lagtyper, og det her det er frivilligt, så kan I lave, hvordan I vil have lavet, for eksempel ydre skær og skygge, sådan der. Eller I kan tage ydre, og så tage en sort. Okay. Og så kan jeg trykke indvendig, sådan der. For det ser cool ud. Og så, når I er færdige, så lad mig lige justere lidt på den her. Selvfølgelig. Lad os lige redigere lidt, sådan, så det bliver helt perfekt. Sådan der, og sådan der. 90. Så trykker jeg OK. Så finder jeg lige, hvor midten er. Og så, når I kommer til den her stat, kan I lige så godt gå ind under filer, og nu gem billedet, og så putte det på YouTube. Men jeg vælger at finde noget til baggrund. Så AVP Transparent. Så finder vi en AVP af. For eksempel den her. Den transparent. Kopierer den. Så den her. Gå ind under Pixlr igen. Gå under filer. Åbn billede. AVP. Og så trækker vi den her og trækker den herind. Og det var så ikke transparent, fuck det. Det var så en massive fail, som jeg lige gjorde der. Rød. Sådan der. Så ja, I kan jo selvfølgelig lege rundt med det her og putte andre billeder ind. For eksempel en kanin, der smiler eller sådan noget. Og så videre. Men når I så har gjort det her, massivefail.com, så går I ind under filer. Gem. Så fuld
Og så gør I det til PNG-fil. Og så kalder I det bare et eller andet. Mr. Cosmos. Og sådan der. Og så trykker I OK. Så gemmer I den, hvor I nu vil have den. Jeg gemmer den ud på skruebordet. Skriv ved bordet. Og så kan jeg lige lukke den ned her, sådan her. Så er den her. Yes. Baggrund, som jeg lige lavede. Så går jeg ned i YouTube. Eller jeg behøver ikke gøre det her. I kan jo lave en til Skype eller sådan noget. Yes, baggrund eller sådan noget. Så jeg går ind her. Editor. Redigerer på Google. Så kan jeg vælge fotoet. Tryk det ind her. Som I kan se. Og så kan jeg så sætte det på som en profilbillede. Men det har jeg ikke lyst til, for jeg har allerede et okay cool et. Så jeg håber I kan lide hvad I ser. Jeg kan lide denne video. Så husk, hvis I kender nogen, som der måske har brug for det her, så vil venligst være hjælpsom, og så vise dem den her video, sådan, så de kan få deres ønske opfyldt. Mit navn er Mr. Cosmos, og vi ses i næste video. Peace out.